Det er meget vigtigt for fastprissager og for delsager efter medgået tid med loft, at der er indtastet en korrekt aftale. Gå i direktion, delsager aftaler. Autopilot bruger aftalen, når du skal fakturere og til at udregne sagens faktor. I delsager aftaler viser de gule udråbstegn, at der mangler en honoraraftale. For at oprette en aftale, skal du højreklik på delsagen og vælge aftale. Hvis der ligger en tom linje i forvejen, kan du vælge at regulere den, eller du kan bare oprette en ny. Indtast en dato og en beskrivelse. Det kan for eksempel være et aftalenummer eller en henvisning til en mail på en bestemt dato. Nu skal du indtaste totalhonoraret. Hvis der skal afsættes et beløb til underrådgivere eller andre, så gør du det her. Ikke fakturerbare udlæg er summen af de udlæg, som du ikke kan fakturere videre til kunden. Nu bliver eget honorar udregnet. Eget honorar er det beløb, du senere kan budgettere med i planlægningen. Tryk på gem. Og luk, så er aftalen klar.